og løberne skal ud på 12,5 baneomgang. Og vi har et fint monitor kørende, så vi kan følge omgangstiden herfra. Og det er Simone Bade, der har lagt sig spidsen, 200 meter. Forsvarende Vestland har i opsat en personrekord med 16-11. Og løber også et rigtig godt forhindringsløb i går, og har vanskelige vejrforhold. Konkurrencen starter her kl. 13. Og de førende i forfølgergruppen er Mathilde Heinsgaard fra 1900. Helene Krasse Sørensen fra 1900 og Dorthea Jørgensen. Og vi havde en 2 km placeringstid til Simone Glad. Publikum kan følge veltiderne på monitor. Vi vil starte mål. Og det er jo mål fra 5 km løberne. Og det ser ud som om der sker lidt i forfølgergruppen. Og så kan vi præsentere feltet af stangspringere hos mændene. Konkurrencen starter her kl. 13. Fra Amager er det Christian Koldby. Ja, kom nu, Simone! Mikkel Ringsted. Fra Sparta, Mikkel Marek Nielsen. Fra Ballerup, Andreas Rønning. Og fra Aalborg, Jakob Holtz. Og to lukker har skilt sig ud i forfølgergruppen, og det er Borg Heinesen fra Sparta, og det er Mathilde Heinsgaard fra Aarhus 1900, som har sat et ekstra tempo på, og ligger nummer 2 og 3 forløbig, efter Simone Glad, der har taget en meget stærk føring på denne kvindernes 5.000 meter. Kom nu, Simone! Kom nu, Simone! Godt, kom nu, Simone! Kom nu!
som passerer 3 km. Og vi følger aspekt på mellemtiden, som siger 9 minutter og 48 sekunder. Superklart tempo af Simone Glad, der er så klart i spidsen. Hej. Og det er fortsat Mathilde Heinsgaard. Kan vi lige pludselig komme med? Kom nu, Simone! Det er fint, det der Rasmus. Ja? Louise tog en tid på Simone, den her rundt, og så en fra en 4 runder siden. Kom nu, Simone! Det er stabilt. 80 på to. Kom nu, Simone! Og så er Simone ude på de to sidste omgange, 800 meter tilbage på 5.000 meter løbet. Kom nu, Simone! Ja, kom nu, Simone! Kom nu! Så mangler vi bare Emil Mikkelsen til medaljestammen. To omgange til Mathilde Heinsgaard og til Valborg Heinesen. Og så er det sidste omgang til Simone Glad. Personen er gået på 16.11. Kom nu, Simone! Simone Glad. Ja, kom nu, Simone! Og der er nogen, der kan finde Emil Mikkelsen. Han skal til medaljeskammen nu. Kom nu, Simone! Kom nu, Simone! Hallo! Hallo, Paul! Og Valborg Heinesen og Mathilde Heinsgaard på vej ud på sidste runde. Nu til at skal kæmpe om sølv og bronze. Den tager sejren fra 2013. Ja, kom nu, Simone! I sluttid på Hurtigsalt 16.23. Superklart løbet på 5.000 meter i ensom majestæt. Og dansk mester 2014 på hjemmedag. Og så spurgtes der om sølv og bronze. Kom nu, Mathilde! Jo,
Og på vej mål er det Valborg Heinesen fra Sparta. Og Vasile Heinsborg fra Aarhus 1900. Og det blev Sparta-løberen. Og fik en lidt overraskende sølvmedalje. Flot løbet. Og et rigtig sejt spurtopgør. Det var også Sabine Pedersen fra Hvidovre. Flot 5.000 meter hos kvinderne. Og Thea Jørgensen på vej mål. Sølvvinder på 300 meter forhindring. Og en af de absolut meget talentfulde ungdomsløbere.